Og så er det blevet offentliggjort, hvem der skal være vært på P3 Guldshowet, og valget er faldet på Esben Bjerre og Peter Falktoft, også kendt fra Monte Carlo på DR's P3. Og lad mig begynde med dig, Christian Brød Thomsen. Er det et overraskende valg, at det er disse her to, som skal præsentere P3 Guld? Jeg skal ikke kunne sige det, fordi det eneste, jeg kender til dem, det er et langt foredrag, de holdt om Facebook. Og de talte så hurtigt, at jeg ikke var i stand til at forstå, hvad de sagde. Grunden til, at de taler så hurtigt, er jo, fordi det skal være hurtigt overstået. Ikke? Og man kan sige, at det er jo ret symptomatisk for DR og DR-kulturen i det hele taget, at man vælger dem. Fordi alt skal være så forbandet gimmickdrevet efterhånden. Ikke? At man tror, det er løgn. Jeg så deres hat hænge op i sminken. Da de tager hatten af, er der ikke mere hjerne tilbage. Jeg har altså svært ved at se to sådan lavmælte, jyske, underspillede gutter, der sidder og snakker lidt privat og ustruktureret med hinanden i radioen, som værter for et stort, ambitiøst show i koncertsalen. Men man må alligevel formode, at de kan et eller andet, fordi de bliver jo altså brugt i radioen. De er i radioen 2 timer hver hverdag. Altså, hvad er det, Esben Bjerre og Peter Falktoft kan, Anna? Jeg har selv svært ved at se det. Okay. Hvad tror du, de kan, Knud? De kan forvandle alting til jydesnak, ikke? Den der lidt sådan haha, altså alting bliver ligesom til fasong. Men kan I se en eller anden form for kunstnerisk værdi i det produkt, som de leverer? Altså, det kan jeg kunne sagtens se den der improvisatoriske form, og hvor man laver nyhedsstof til noget underholdning og har satiren med og sådan noget. Det kunne jeg sagtens se, da det var De Sorte Spejdere, der lavede det. Men de her to er for mig en svag genklang af det. Jeg synes, de er højst haha-morsomme. De bliver aldrig sådan rigtig morsomme for mig. Nej, men efterhånden er der heller ikke noget at lave satire over, fordi det hele er satire. Men der har jo også været kritik af, at Esben Bjerre er dyrefjendsk. Altså for eksempel har han været ude og tale imod hunde. Han hader hunde, han hader giraffer, han hader de fleste dyr faktisk. Ved du, hvad det er? Ved du, hvad det er? Nej, det ved jeg ikke. Nej, det ved det er ironi. Og ved du, hvad ironi er? Nej. Det er kujonens sidste skjulested. Okay. Nu synes jeg jo ikke, man skal gøre grin med det der med ikke at kunne lide hunden. Det synes jeg, det er sådan ikke engang som ironi. Nej, jeg synes faktisk, det er ret upassende. Nå, så her til sidst, lad mig prøve at høre, hvad tror I, at vi kan forvente os af dette års P3 Guld-show på DR3? Jeg tror, du kan forvente noget selvsmagende, incestuøst Danmarks Radios selvrygklapperi. Jeg tror, du kan forvente, at vi ikke åbner for det. Ja. Det er jeg også bange for. I kan selv bedømme, når P3 Guld løber af stablen i DR's koncertsal og på tv-kanalen DR3 den 4. april.